I dag der bliver hver 5. barn slået i hjemmet. Hvad tror du, at motivet for at slå sit barn kunne være? Jamen, jeg tror, det er magtesløshed. Jeg tror, det er, når at man gerne vil have, at barnet skal agere på en bestemt måde, og så barnet ikke gør det. Altså, der er jo også stadigvæk nogle holdninger. Det er jo faktisk ikke så mange år siden. I ved sikkert mere præcist, hvornår det var, men det er ikke så mange år siden, at det blev lov, at man ikke måtte slå sit barn. Ja. Og der var jo forskellige undersøgelser i forbindelse med, at loven blev lavet, og der var det blandt andet en holdning blandt rigtig mange forældre, at helt små børn kunne man da godt give sådan et lille klask bag i, for at få dem til at lade være med at gå hen og røre en vase eller et eller andet. Altså at der var sådan en tanke om, altså næsten at jo yngre et barn var, jo mere skulle det tolereres, at de sådan lige fik at vide, hvad de måtte og ikke måtte, sådan lige ved at få en lille fysisk tilrettevisning. Altså det synes jeg er meget eftertænkelsesværdigt. Altså, ja. Det,